siden i 3 måneder og tænkt, hvornår Men ikke i dag. Vil du crack i dag, eller hvad? Nej, Gå med det. Jeg skal med. Han gider kæft, mand. Hvad så? Jeg fik næsten et chok, da jeg tænkte, hvorfor åbner hun? Det er drengene, der banker på. Så kan det gå. Kæft, så i hovedet. Jeg kan ikke men jeg skulle spille fodbold, jo. Ja, ikke i dag. Jeg er klar. Det siger vi andre også. Og Dennis Bohr skal nok være med. Ej, mand. Jeg scorede 2 mål sidst, jeg er i gang nu. Tag hjem. Hvad laver du? Skal du ikke også spille? Jo, det er først senere. Nå. Hvad fanden? Jeg regner med, at du stadig skal spille kampen. Lad os knap. Nej, så er det morgen. Ja. Har I morgen? Jeg har da ikke lavet det. Jeg har lige spist. Har du ikke lavet morgen? Det skrev jeg sgu lidt med. Du skal nok også lægge gå på den.